Jankovic. Han står stander i det røde hjørne fra BKM Arena til gøre mod Rasmus Christensen. Baglæns, hook, så sparer du også på dig selv. Rasmus Christensen fra BKM Arena. Og her kommer vores kommer til at lide at vise, at det er altså første runde. Lige ned i knæet. Det der, lige præcis. Ja, godt. Yes, lige præcis. Ja. Flere spark, Joachim. Flere spark. Yes. Godt, det der. Lige præcis. Fortsæt. Jeppa. Godt, det der. Til kroppen. Yes. Det er godt, du har styr på det. Det er flot. Kontrol der. Kontrol og power. Kontrol og så power. Yes. Kontrol og så power. Yes. Ud og slå til hovedet. Ja, godt det der, Joachim. Ikke give noget væk. Jeppa. Træk vejret. Kravl hen over hovedet. Isoler den arm. Isoler den arm, Joachim. Yes, den er der. Bare bliv ved at sætte dig på hovedet. Yes. Det er rigtig flot kontrol. Rigtig godt. Den kommer der. Husk at klem benene sammen. Så skift hånd og slå. Yes. Det er flot. Sprog. Ja, godt det der, Joachim. Og fang kroppen. Det er helt rigtigt. Smuk, Joachim. Det er godt, Joachim. Fang kroppen, og så kom øverst. Klem. Træk vejret, pust ud. Klem og kom øverst. Ja, lige nok, ja. Det er godt arbejde, Jørgen. Det er flot, Jørgen. Det er flot. Rigtig flot. Kom så. Yes, og så åbner du op, når du skal op. Godt, og så gå på ryggen. Ja, der er den. Afslut, Joachim. Afslut. Tak. Hand ned. Rigtig godt, Joachim. Rigtig godt. Klem med ryggen. Fingerspidserne. Tag fat i dine fingerspidser. Yes, godt. Kom øverst, Joachim. Mount. Du skal ikke være nede også, Joachim. Ja, tak. Godt arbejde. Og så power. Kontrol og så power. Stræk ham ud. Underhook. Stræk ham ud. 30 sekunder, Rasmus. Ja, lige præcis. Flot, Joachim. Rigtig god kontrol, Joachim. Det er godt. Det er godt, det der, Joachim. Rigtig god kontrol. Godt, det der. Ikke land ned os. Yes. Skub tilbage. Tilbage med røven og op. Ja, godt, Joachim. Fast der. Ja, yeah, smukt. Flynd den arm der. Kom så. Flynd den arm. Nej, den er der ikke der. Ro på. Bare træk vejret. Yes, godt det der. Yes. Ja, flot, Joachim.